I Nehemias' 4. kapitel, så ser vi, at tilsyneladende er folket samlet bag Nehemias. At mændene er villige til at sove i Jerusalem og være klar til at forsvare sig mod angreb, mens de bygger muren. I kapitel 5 opdager vi, at helt så problemløst var det ikke. Velkommen til endnu en smagsprøve fra Esdras og Nehemias' bøger. Jeg er Dr. Poul Petersen. Lad os se på problemet. Fra kapitel 5's begyndelse bliver det sagt følgende i Nehemias' bog. Der lød stærke klager fra folket og deres hustruer mod deres judæiske brødre. Det er altså et internt problem. Det er interessant, at hustruerne er med her. Og det kan skyldes, at hustruerne er dem, som er klar over, hvad det er, der er ved at ske. De mærker det umiddelbart i husholdningen, mens mændene arbejder. Og så har vi tre situationer. Tre forskellige grupper, der bringer deres klage. Nogle sagde, vi må give vores sønner og døtre i pant, for at vi kan få korn og noget at spise og opretholde livet. Andre sagde, vi må pantsætte vores marker, vingård og huse, for at vi kan få korn under hungersnøden. Hungersnøden kom let på den tid. En dårlig høst kunne skabe hungersnød. Situationen, hvor man har travlt med at forsvare sig mod fjender og arbejde på muren, gør, at høsten også kan blive dårligere. Den tredje gruppe sagde, vi har måttet belåne vores marker og vingård for at få penge til skatten til kongen. Der var fastsat en skat til den persiske konge. Det var et rimeligt stort beløb. Det var en tung byrde. Den er nævnt flere gange senere end i Nehemias' bog, en gang i dette kapitel, og også i den lange bøn i kapitel 9, vers 36 og 37. Den var fastsat en gang for alle, og det var uafhængigt af, om nu høsten slog fejl, eller var god eller dårlig det pågældende år. Og så siger de, vi er dog af samme kød og blod som vores brødre. Med andre ord, det fællesskab, som de havde med de rige, det synes de ikke, de har mærket så meget. Det er interessant, at der er flere episoder i Guds folks historie, hvor en tilsyneladende enhed bliver ødelagt eller truet af social uretfærdighed. Vi har en tilsvarende situation i det nye testamente i apostlenes gerninger, hvor den første kristne menighed stod over for en situation med diskrimination, og det er der fortalt om i specielt kapitlerne 5, 6 og 7 i apostlenes gerninger. Nehemias' reaktion følger. Allerførst, da han hørte deres klager, siger han, så blev han meget vred. Nehemias er, som vi ser flere steder, en person med temperament. Men i dette tilfælde er han også vis nok til ikke i første omgang at handle på sin umiddelbare vrede. Der står, da jeg havde overvejet det. Han tænkte altså efter. Og det kan være godt, når man er vred. Og da han havde overvejet, så havde han et møde specielt med de fornemme og fyrsterne, altså dem, som var skyldige i den sociale uretfærdighed. Og der siger han til dem, I driver over med jeres brødre. Med andre ord, han forsøger sammen med dem at lægge en strategi for at rette op på situationen, og han gør det, før han så sammenkalder alle. Det sker derefter fra vers 7 og 8, og så siger han i den offentlige sammenhæng, hvor både de rige, som udnytter de fattige, og de fattige selv, er til stede. Vi har så godt, vi kunne løskøbt vores judæiske brødre, som havde solgt sig til andre folk. Nu sælger I jeres brødre, og de må lade sig sælge til os. De tav og havde ikke noget at sige. Det er interessant, at Nehemias her motiverer både de rige og forsamlingen ved at henvise til det fællesskab, som loven, Moseloven, også gav udtryk for. I specielt 3. Mosebog 25 er der lovgivning for, hvad der skal ske, når mennesker i samfundet kommer i nød med hensyn til udlån af penge og hjælp, og når de må sælge sig som slaver. Det skulle ikke opretholdes. Tanken var, at ikke at alle skulle være lige rige eller lige fattige, men at ingen skulle være i nød og blive afhængig af deres brødre og sælge sig selv som slaver. Og motivationen
som Nehemias her antyder, og som man finder direkte nævnt i 3. Mosebog 25 flere gange, det er, at Gud havde løskøbt dem alle sammen fra fangenskabet og slaveriet i Egypten, så i en vis forstand er alle i folket hans trælle. Det er det fællesskab, de har. De er alle befriet, løskøbte fra slaveri. De ejes nu af Gud, så de bør handle og være som og være et. Både jeg og mine brødre og mine folk. Det er et udtryk for en speciel gruppe tjenere, som Nehemias sagde, har lånt dem penge og korn. Lad os nu eftergive dem denne gæld. Giv dem straks deres marker, vingård, olivenlunde og huse tilbage. Eftergiv dem de lån, I har givet dem i penge, korn, vin og olie. Og så svarer de, og det er en offentlig bekendelse. Vi vil give dem det tilbage og ikke kræve noget af dem. Vi vil gøre, som du siger. Så ikke mere rente. Lånene vil blive eftergivet. Så tilkaldte jeg præsterne, tog dem ed på, at de vil gøre sådan. De står altså inden for beslutningen. Og så foretager Nehemias en lidelseshandling. Det vil sige en handling, som i sig selv giver udtryk for noget symbolsk. Der står, han ryster kappefolden og sagde, således vil Gud ryste enhver ud af hans hus og ejendom, hvis han ikke holder dette ord. Sådan skal han ryste og blive tom. På den tid havde man i kappefolden bundet ind med en rem nogle af de private ejendele, som man havde brug for, når man gik afsted. Så det Nehemias har gjort, er, at han har løsnet denne rem, så har han rystet kappefolden, sådan at hans meget private ejendom genstande faldt på jorden. Så har folk kunne se det, og det har ligesom været et tydeligt symbol på, at det var ment alvorligt. Og deres reaktion viser sig også, de siger alle amen, og de lovpriser Gud. Måske har de sunget. Og så står der, nok så vigtigt, og folket handlede efter det. Det er jo godt, når handling følger på ord. Den resterende del af kapitlet går lidt væk fra den specielle situation omkring denne udfordring i forbindelse med bygningen af muren. Og Nehemias bruger den anledning til at tale noget om, hvordan han generelt har opført sig i sin tid som guvernør i Judæa. Med andre ord, det er helt tydeligt skrevet langt, langt senere, når han ser tilbage. Vi får her at vide, at hans periode som guvernør strakte sig 12 år i vers 14, fra kong Artaxerxes 20. til hans 32. år i alt 12. Og han fortæller, underforstået, at selvom han havde haft lov til det, har han ikke taget en speciel afgift til sig selv som statholder. Med andre ord, han har gjort alt for ikke at udnytte de fattige brødre i det jødiske folk. Han har til og med af sin egen indtægt, han har været en rig mand, sørget for underhold til en hel masse mennesker undervejs i hele den proces. Han slutter denne, skal vi sige, fortælling om, hvordan han selv havde handlet i vers 18 med at sige, alligevel kræve jeg ikke underhold til statholderen, for arbejdet lå som en tung byrde på folket. Og her er der tænkt lidt med arbejdet, ikke så meget tænkt på alt det, de skulle udføre for at bygge muren. Det er en mere generel betragtning. Det er en henvisning til perserkongens skat, som allerede var tung for folket. Nehemias har ikke taget noget ekstra for sig selv. Hans begrundelse nævner han i vers 15 og 16. Han fortæller om tidligere statholder, at også deres mænd undertrykte folket. Det er det, han ikke vil. Det gjorde jeg aldrig, siger han, fordi jeg frygtede Gud. Og her er der atter en henvisning til 3. Mosebog 25, hvor vi hele to gange i vers 36 og 43 har denne begrundelse, frygt Gud. Og Nehemias har fat i de to store hovedprincipper for al kristen handlemåde. Respekten for Gud og hans lov, frygten for Gud, positiv forstand, og så omsorgen for næsten.
Det er kærlighed til Gud og kærlighed til næsten, som driver ham. Det er, hvad han fortæller om, og han afslutter kapitlet med første eksempel på en slags bøn til Gud, som vi finder i hans memoir, for det er sådan set et memoir, han skriver. Min Gud, regn mig alt det til Gud, som jeg har gjort for dette folk. Altså, husk mig. Husk mig. Så vi må forestille os Nehemias som ældre mand se tilbage på sit liv og fortælle, og han har i den fortælling adskillige eksempler på den plads, som bøn har haft i handlingsforløbet. Nu henvender han sig direkte til Gud i sin memoir og siger, husk mig, og regn mig det til gode, det jeg har gjort for dette folk, af kærlighed til dig, af frygt for dig og af omsorg for næsten. Tak fordi I lyttede med til endnu en smagsprøve fra Nehemias bog. Vi kommer tilbage med de efterfølgende senere, og I er velkommen til at lytte med der også.